Jeg tror ikke, at fordi vi har været berømte, at vi har fået flere venner, eller færre venner. Faktisk synes jeg faktisk, der er flere, sådan, hvis man starter et nyt sted, så er det sådan lidt, han er snobbet. Ja, sådan har jeg også haft så det skal meget. man lige bruge et par uger på at vise dem, at man faktisk er sådan en normal menneske. Eller han er så ikke, men det kan Okay, altså, men altså. Der er mange, Men jeg har også, Ja, det er der. fordi at vi er kendte, så sådan, de kender os ikke rigtigt, men at det er nok mest drenge, så er det mest sådan, fordi han er med i B-Boys, så er han klar, men ham gider vi ikke snakke om, ham råber vi bare en masse sjove ting. Det er også, de har en rigtig god humor. Men altså, det kan man ikke rigtig tage så meget af. Mathias, lad være med at snakke, for du kan ikke. Det kan man ikke tage så meget af, fordi hver gang de siger noget, så bliver de for at vise det selv mere til grin. Altså sådan nogle, men det er jo mere haters. Ja, men det kan de jo rigtig gøre for. sådan er det født. Når jeg hænger ud med mine venner, Han er drengekammerater. så spiller vi tit fodbold, eller hvis det er sådan en fredag aften, så spiller vi ret tit poker. Det er ret fedt. Og ellers så hænger vi, går i biografen, eller går til fest sammen, eller laver alt muligt sjovt. Mærkeligt. Det er bare hænger ud. Jeg laver faktisk ikke så meget med mine venner ud over fester, fordi at jeg bor så langt væk. Så Han har ikke nogen det er venner. mest fredagen og lørdagen. Altså, når jeg hænger ud med mine venner, så er det sådan, så om sommeren, der står jeg meget på skateboard sammen med dem. Men om vinteren, der laver jeg ikke noget. Der sover jeg. Der går jeg vinterhi. Så jeg har aldrig sammen med mine venner mere. Om vinteren. Så Mathias og mig kun venner om sommeren. Ja, det er kun sådan nogle halvårs Det er sådan venner. nogle sommervenner. Okay. Om jeg er nogle idoler, det ved jeg ikke. Man bliver vel inspireret af alle mennesker rundt om en. Jeg er idol af Jay-Z og Britney Spears. Det synes jeg alle sammen skulle vide. Fedt for dig. Jeg er idol af, jeg ved ikke, om I med ham fra Sebastian fra B-Boys. Ham fra Slet. Han er sådan en hottie snack. Han er vej. Så mit idol, det er... Og jeg kan også godt lide Guns N' Roses. De er også vildt fede. Mit idol, det er min kat. Jeg vil gerne være ligesom den. Men det er ikke det. Ellers vil jeg gerne være ligesom Sebastian. Fra B-Boys også. Ja, for vi også. Han er så populær. Ja.